Hej og velkommen til The Danish Chair in International Affairs på Designmuseum Danmark. Jeg hedder Anders, og vil nu give dig en kort introduktion til udstillingen. Lige nu er vi i udstillingens introduktionsrum, og herinde kan du se en masse ældre stole, en masse ældre stoletyper fra forskellige lande. Og det hænger meget sammen med, at dansk design, især møbeldesign, er både inspireret af det historiske og også meget inspireret af andre lande. Blandt andet er der særligt 9 forskellige stoletyper, som kommer til at inspirere mange danske designer op igennem tiden. Det er dem, du kan se på væggen herovre. Der kan du se de 9 forskellige stoletyper. Der er også en særlig dansk designer, der hed Kåre Klint, som var med til at starte den her tradition, hvor man arbejdede med historiske møbeltyper. Kåre Klint kan vi se mere om i udstillingen, som ligger lige her bag mig. Det her med at arbejde med de historiske møbeltyper, altså noget, der er ret kendetegnende for Danmark i det 20. århundrede, og ikke nødvendigvis noget, man ser i andre lande. For eksempel kan vi se, at i Tyskland arbejder Marcel Breuer med nogle helt andre ting. Det her det er en frisvingerstol, som han laver i 1928, og der har Marcel Breuer faktisk bevidst prøvet at slette historien eller traditionerne. Han har ønsket at starte helt forfra, og har gerne vil lave en stol, der er så enkel og let og rationel som muligt. Han har også brugt et nyt materiale, som man ikke har set før i stole, nemlig stålrøret. Og det gør faktisk, at stolen ikke længere har nogle bagben, og er lidt en revolution, kan man sige. Det forholder sig lidt anderledes i Danmark på grund af Kåre Klint, fordi Kåre Klint synes, at det er en dårlig idé, man smider historien væk og begynder helt forfra, for han synes, man kan lære rigtig meget af den erfaring, man har haft med at lave møbler i hundredvis af år. Så for eksempel den her stol, som han laver i 1926, altså nogenlunde på samme tidspunkt som Marcel Breuer, den er altså inspireret af en gammel historisk stoletype, nemlig den, der står nedenunder, som er en Chippendale-stol. Og som man kan se, så er det nogenlunde den samme form, som Kåre Klint har arbejdet med. Han har så bare fjernet al den her ornamentering, man ser på ryglænet af den gamle stol, fordi det har selvfølgelig ikke nogen funktion andet end at være dekorativt. Og det er også det, som Kåre Klint han gerne vil. Han vil gerne lave ting, der er meget mere funktionelle, end det, man har set tidligere. En stol, der virkelig er med til at sætte Danmark på verdenskortet, er den, der står lige her. På dansk hedder den runde stol og er lavet af den danske møbelsnedker, der hed Hans Wener i 1949. Men det er altså en stol, der bliver kendt ude i verden som The Chair, stolen, verdens mest perfekte stol. Og det er virkelig noget af det, der er med til at gøre, at dansk design bliver kendt ude i verden. Stolen her er faktisk også historisk inspireret igen, fordi Hans Wener var også inspireret af Kåre Klint. Så den er inspireret af blandt andet det, man kalder en klismerstol, som er en gammel stol, man ser helt tilbage i det antikke Grækenland. Det er en lidt særlig stol, fordi den er kommet til at symbolisere magt og intelligens, fordi der er så mange vigtige mennesker, der har siddet i den. Blandt andet var den med i den første tv-transmitterede præsidentdebat mellem Nixon og Kennedy i 1960, hvor de sad i hver deres The Chair. En designer, der virkelig brød med traditionerne fra Kåre Klint, det var Werner Panton. Og man kan se en af hans mest ikoniske stole lige hernede bag mig. Den hedder simpelthen bare Panton-stolen, og den er fra 1967. Panton han havde en særlig drøm. Han ville gerne lave en stol, som skulle være i ét stykke, men kun måtte være i ét materiale. Og det viste sig faktisk at være en ret svær opgave at løse, som han brugte næsten 10 år af hans karriere på. Det var først, da Panton han opdagede plastikken, at det kunne lade sig gøre. Og plastikken var virkelig et materiale, der revolutionerede alting i 1960'erne, fordi det er et materiale, som man kan lave næsten alt af. Så der var mange drømme, der begyndte at gå i opfyldelse i den her periode. Panton han var meget glad for farver, så rigtig mange af hans designobjekter har meget stærke farver. Han var meget optaget af det her med, at vi som mennesker er meget påvirket af farver. Det kan bringe følelser og stemninger og associationer osv. frem. Han var også meget optaget af det her med, at design i virkeligheden kan fortælle historier. Det kan være kommunikerende, og det var også noget ret nyt i den her periode. Den nyeste stol i udstillingen er den, der står lige her, som er lavet af Cecilie Manns. Den er fra 2016. Og det er jo ret interessant, hvis man kigger på stolen, at den faktisk også har den her historiske inspiration. Så det er altså også en måde, som mange designere arbejder på i dag. Den minder nemlig lidt om den her stoletype, man kalder en karmstol, som The Chair, Hans Wener lavede, også var inspireret af. Stolen den hedder Moku og er lavet ud af japansk træ.
også produceret til et japansk marked. Og det viser også igen, at det her med dansk design, det altså stadigvæk i dag er i høj grad er en international affære.